Hej alle sammen, vi skal lave butterflips, og vi skal lave det 5 gange, og den der lander 5 gange, de får den her hovedkaffe, og den der taber får den her chili. Okay, jeg laver sådan der. Er I klar? Skal vi ikke bare begynde? Hvem starter? Jeg starter. Okay. Jeg vil bruge den. Yeah! Jeg kan blive den. Tak. Nej. Det var lige dårligt. Ej, seriøst. Jeg er dårlig. Nej, jeg er også dårlig i dag. Yeah. Og husk, subscribe. Like og subscribe. Nå, jeg undskyld, jeg glemte det. Ja. Du må også prøve 2 gange. Okay. Yeah, jeg fik 2 nu. 2-0. Ja, 3-0. Og jeg håber, jeg får det. 4-0. Ligesom 4-0. Det er til Sønderjylland. Ja. 4-1. Nå, nu er der ikke mere Sønderjylland. Ej, seriøst. Du er bare en mere. Helt seriøst, jeg har bare så meget lyst til at have den her cola. Din tur. Hvad læser du? Nej, det må du ikke. Au. Seriøst. Ja, 4-2. Seriøst, jeg er blevet dårlig. 3-2. Nej. Nej, du mener 4-3. Okay. Nej. Yes, man. Skal jeg ikke bare begynde? Nå, du skal bare begynde med at spise en. Okay. Ja, det her. Er det chili? Husk med at subscribe. Er det chili? Ja. Jeg skal lige sige noget til jer. Vi ses. Vi ses.